I Caverion er vi eksperter i bygningsdrift. Vi rådgiver vores kunder til at gå den rigtige vej gennem hele bygningens livscyklus. Vi opsamler bygningens data digitalt. Data omsættes til viden, som skaber gennemsigtighed via SmartView, som er Caverions kundeportal. På de bygninger, Caverion drifter, har vi valgt, at der altid skal være tilknyttet en site manager, som er on-site og som bærer det fulde ansvar for bygningens og brugernes velbefindende. Vores site manager i Caverion er typisk erfarne maskinmestre, som har en tværfaglig og rådgivende rolle hos vores kunder. Gennem energimanagement og digital overvågning vil vi løbende udvikle ejendommens ydeevne for at skabe de bedst mulige forhold og minimere energiforbrug og CO2-aftryk, samt sikre en stabil og sikker drift. Vores on-site managers sikrer kvalitet i både vores egne leverancer og via underleverandør. En kontrakt med Caverion understøttes af fagkompetencer fordelt på servicecentre over hele landet, supporteret af specialistenheder inden for blandt andet bygningsautomation, brand, sikring, industriinstallation, design og projektering. Eksempelvis kan Caverion både projektere, installere og servicere de grundlæggende utility-systemer såsom el-, vand- og varmeanlæg, og besidder også specialkompetencer inden for solceller, ladestandere til elbiler og meget mere. Caverions tilgang til facility management er baseret på en stærk organisation, som understøttes af Caverions Remote Center. I Remote Centeret monitoreres bygningerne, og beslutninger om drift og vedligehold er baseret på fakta og i sidste ende også forudsætningerne for at træffe de rigtige valg i bygningens livscyklus. I analysen fokuseres der blandt andet på driftsmønstre, energiforbrug, affaldsforbrug, lovpligtige eftersyn og nedbrudsmønstre. Og samtidig står vi for rapportering af både bygningen og Caverions performance i forhold til de opstillede mål. Det kunne fx være bæredygtighed, brugertilfredshed eller andre udvalgte kopier. Vi mener, at gennemsigtighed er nøglen til et godt partnerskab og bygninger i balance. Sammen kan vi drive forandringen mod en mere bæredygtig fremtid.